Hej alle sammen. I dag skal vi lave en motherfucker video. Så ja. Jeg skulle lige tage et selfie, inden jeg går i gang sådan. Fede med ham der. Jeg tror man kan gå ind og overtage min video, og ikke en skid han kan. Gå ind og flække ham med den her legetøjsgun. Ja. Fucking dør du! Rolig. Jeg prøver bare at tage selfies. Dø i et hul, mand. Jeg tror ikke briller det her. Nå, men nu kan vi lave videoer, mand. Hvad kan vi lave? Jeg vil tilbage at finde ud af noget. Jeg laver kun lige den her video, fordi jeg bare lige vil fortælle, at han er ude nu. Swag guy, så det kun er mig, der nu laver videoer. Så ja, vi ses næste gang. Bye!